har ringet ud med klokken og slået os med pisken. Du vil prøve at stoppe dine egne børns hvisken. Du har lyttet til eksperter og læst på paragraffer, men du burde snart kunne indse, at det er dig selv, du straffer. Du kan ikke slå os ihjel. Du kan ikke slå os ihjel. Du kan ikke slå os ihjel. I en del af dig selv. Du kan ikke slå os ihjel. Du kan ikke slå os ihjel. Du kan ikke slå os ihjel. I en del af dig selv. Du sidder på magten og støtter det du kender. Du tænker i kasser, og om de nu stemmer. Du burde snart kunne føle, at der er andre værdier. Børn er mennesker, så hør hvad de siger. Du kan sætte økonomer til at følge på færden. Du kan kæmpe dine kampe, fjerne os fra verden. Du vil miste dine stemmer og lægge hele byer øde. Er det os, eller er det dig selv?